Denne server er sponsoreret af Ultra Hosting. ultrahosting.dk. Goddag. Tilbage. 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 Vi er stadig i gang med at bruge. Nu er ikke shit, altså. Sipper der, jeg render rundt og hjælper ham med at skaffe ressourcer og sådan noget. Yes. Så for hans cauldrons er fyldt helt op. Hvad du laver i den der? Night Vision, Ja, jamen, de kan blive til, hvad hedder det nu? Prøv at fortælle, den er faktisk meget sjov. Her er en her. En Night Vision. Ja, det er fordi, de kan blive til Invisible Potions. Men jeg ved godt, hvis man bruger dem, så bliver der helt lyst fuldstændigt. Ja. Men nu er der ikke mørkt endnu, så... Jeg putter den lige over i vores crazy kasse. Yes. Skal vi se. Vi skal bruge sådan noget af Feminine Spider Eye. Det er... Jeg ved ikke, hvordan man laver dem. Jeg har lige taget spejderne. Okay, det er sukker plus... Jeg skaffer noget sukker. Ja, jeg skal også have en brun mushroom. Ja, jeg skaffer mushroom, sukker, spiderøjne. Det er fandme brewing, der finder det. Ja. Ja, går vi har sukker herinde, men jeg vil hellere have dem om min kæft. Så mens jeg laver nogle flere der og kurde nogle af de her standard, man bruger til det. Ja. Hænder, skal vi se, hvor fanden var det? Der var noget. Her har vi noget. Spider ice, og vi skulle have noget spider ice, sukker og... Og brown mushrooms. Ja, that's what's the shit. Og sukker, hvor fanden er det lagt ind? Jeg skal over høste det først. Men da jeg mener faktisk, at vi har noget sugar cans liggende her rundt en kiste over. Kan lave til sukker. Jo, det har jeg også været masser, men hold da kæft. Ja, så må jeg lige gå ned og nakke nogle flere spider, hvis vi skal bruge for mere. Yes, jeg lige blandet noget mere netherwort. Ja, jeg tror, jeg går ned og laver en farm til svampe. Eller kan man gro dem i hus, for det skal bare være helt mørkt, skal der ikke? Jo, du kan sagtens gro dem i hus. Så skal jeg lige lave et hus til det også. Yes. Det begynder at gribe om sig, det her. Jo. Få lige den her kisten dernede. Noget sukker shit. Så er nogle mushrooms og nogle spider eyes. Så går jeg lige ned og planter de andre mushrooms. Ja, husk bone meal. Nå ja, til mushroomsene? Ja, du synes, at du kan vokse dem, så de bliver lige kæmpe nogle, så kan du farme dem, høste dem. Får man små mushrooms til det? Ja, får du masser små af. Kan de godt gro ned i huler og sådan noget, de der kæmpe store? Ja, bare sådan, der er mørkt. Der skal bare være plads til dem selvfølgelig. Okay, jeg prøver lige at gå ned og tjekke det ud nede i vores dejlige mine dernede. Yes. Jeg havde bone meal også. 2, 3, der. Duk. Sådan der. Den nåede lige nok ikke at springe, den fede fuck. Den er nær at sprunge hele stilaset midten i luften, den der creeper, men jeg er nødt til at jumpe helvedes til hende. Hello creeper, dø for helvede. Den der, og så... Den bliver ikke stor, den mushroom der. Gør det ikke. Nej. Jeg er nervøs for, at det skal være... Jeg er bange for, at det skal være på... under åben himmel eller sådan noget. Maybe. Nu har vi lige plantet en masse mushrooms hernede i hvert fald, så burde de formere sig på et eller andet tidspunkt. Ja. Er du bare nede i... mine? Jeg er nede i vores, dernede hvor jeg går mine cobblestone normalt. Ja. Jeg har også fået lavet min bue. Lige at snyde, så kan I lære det, kan I. Hov, hvad fanden? Jeg hørte, du drak et eller andet. Hold din facket! crap. Oh no, den. Det. Hvad fuck er det her for noget? Se bare! Jeg kan se dine bobler. Tving mig ikke. Nej, don't. Hold da tæt på. Nej! Headshot! Jeg er stadig sygelig. Nice. Lol. Jo, jeg kan se en rustning nu. Er du sygelig, mand? Med rustning på. Du har fået dine ting, ikke? Jo, har det ikke. Okay, nice now. Ja. Take this. Hvad er det? Usynlighedspotion. Den er så også usynlig, eller hvad?
Ja, nu drikker den. Jeg har den her. Og næsten synd at bruge den nu. Ja. Isn't it? Jeg har ikke den der timer, men nu du dræbte mig imens. Jeg ved ikke om jeg... Du er permanent usynlig nu. Ja. Det er usynlig. Det er meget sæt. Det må jeg ikke se mit ansigt. Jeg tror, de her mushrooms bliver til noget. Jeg ved ikke om de spreder sådan noget der. Det plejer de jo. Nu ved jeg selv ikke hvor mange der er, så det er svært at holde styr på. Nej, prøv lige at gøre sådan lidt cozy for dem, du ved. Ja, cozy. Ja. Det er det sgu også fortjent. Så må vi se om de spreder sig, det burde de gøre. Det er jo mushrooms for helvede. Nej. Det er også rotter. Jeg har en potion. Jeg har også noget vand, en af mærkelige årsag. Vand? Jeg prøver lige at tage en enkelt potion, eller en af de her mushrooms med udenfor, så prøver jeg lige at smide noget bone med i hovedet på den. Ja. Det burde kunne lade sig gøre udenfor. Dyt. Nej. Skal det være, hvad skal det egentlig stå på? Bare jord og sten? Det er skrevet lige meget, men jeg mener, jeg gjorde det på gravel, jeg skulle det på dirt, men jeg tror ikke, der skulle være nogen forskel. Ikke hvad jeg kender til i hvert fald. Nå, de kan ikke vokse på græs. Nå. Det skal jo bare være dirt. Nej, det vil den heller ikke. Fanden, den vil slet ikke sidde der. What? Nå, jeg tror, det er fordi, du der ikke er tag over. Det skal ikke være tag over en mushroom, skal der? Jo, for det skal jo være mørkt jo. Du skal tænke på, at det er blevet lyst her, så tror jeg bare, at det er sådan... Fuck har jeg så... Så er der noget, der er blevet patchet, fordi... Ja. Altså, jeg har engang spawnet en dør, så selv lad os lave sådan en tag. Hvis jeg lige prøver at lave sådan en tag på det vel. Skal jeg med, så dør jeg sgu sult. Jeg er udenfor. Lad os se, hvad har jeg meget af? Jeg har meget netherbrick. Lad os bare være med... Åh, oh, gud, ikke det med netherbrick midt i mit landskab. Nej. Jeg kan også bare nakke noget hurtigt sten, jeg har den der sindssyge pickaxe der. Ja. Og superbreaker, som ikke virker særlig godt lige i øjeblikket. Det er bare, der ikke rigtig sker noget, når man bruger superbreaker. Oh god, det er slet ikke at se, hvad du laver. Det kan jeg ikke se. Det skal bare fjernes. Bagefter er det bare taget. Det skal bare op. Bare lige se, der er et eller andet hul heroppe, jeg skal have lukket ned til... Der kommer... Et eller andet sted hernede kommer der sådan noget fucking lys ind. Jeg kan lige have lidt af acrobatic, fordi jeg hoppede over. Ja, må ikke også det er det, jeg var. Sådan noget fucking shit, altså. Creeper, I hate you, fucked. Har du noget sten? Hvad siger du? Har du noget sten? Jamen jeg prøver at finde, der er et eller andet fucker hul heroppe, jeg kan bare ikke finde det. Jeg har sten. Hvor får du hen? Jeg har lavet tag. Og du er pissosynlig. Det er derfor, jeg ikke kan se dig, mand. Prøv lige at rejoin. Du vil altid være synlig, siger man. Altid være synlig. Du... Nej, nu er du synlig. Ja. Op igen. Nå. Ding. Duk. Here we go. Jeg kan stadig ikke sætte den. Hvorfor skal det være så højt op, tænker jeg? Nå, det er fordi, der er masser af loftplads til... Ja, jeg kan ikke huske, hvor højt den er. Det er bare... Heller lidt for meget, lidt for lidt, ikke? Jeg ser noget i skoven. Prøv at sætte den nu. Så skal lige fjerne søjlen, du kommer op af. Sådan der. Yes, og så... Wow, man! Der er groden, man! Så skal der bare... Så hakker den bare by hand. Men herovre... Jeg har fået svampestykker nu. Ikke svampe, men svamp, fordi jeg har silk touch. Ja, det er fordi du bruger sådan. Det kan vi jo ikke bruge til noget. Er det så, man får sponge? Åh, oh, that's... Det er en ny blok, jo. Mushroom. Åh, oh, jeg har allerede et par stykker nu. Har jeg slet ikke et sted? For helvede, Sebot! Hvad? Kæft, hvor er vi dumme, mand. Hvad er byen bygget ovenpå? Jamen, det ved jeg godt, men jeg tror bare, det er lidt dumt, fordi der er jo alle mulige monster nede, så det er ikke særlig praktisk. Nej, men vi fjerner dem jo igen, jo. Jeg har slet ikke tænkt over. Hele byen har bare lavet en stor platform, altså. Whoopty. Har du ikke en rødsvamp på dig, vel? Nej. Desværre. Okay. Det er bare fordi, de er sjove, når man gør med store. Det bliver sådan et hus, en slags. Ja, så kan man bare have en dør med os, så har man et hus. Nu skal vi have reddet den fine platform, du lige har brugt tid på at bygge ned igen.
ikke tæt person, simpelthen. Det fik jeg. Så prøver jeg lige at... Lol, jeg har fået sådan nogle mærkelige blokke, mushroom blokke. Men du skal bare lægge mig, så skal du smadre dem by hand. Så får du de der små flamme der. Smadre bare hul i hele gulvet her. Sorry, man. Sådan lige. Oh, fuck! Der er også spawnet en creeper på den her platform her, der kommer op. Nå, men så fik det, at du fjernede lidt af den jo. Ja. Det må man sige. Camode activated. Jeg har allerede fået en del svampe, vil jeg sige. Pisse høj på svampe, ikke? Åh, for helvede, din lille faggot! Åh. Oh. Står sgu ikke på en ældre Minecraft, altså. En ældre Minecraft? En ældre Steve. Steve. Modified Steve. Åh! Åh! Problemer nu, nej, jeg røg bare... Jeg havde ikke lige lagt mærke til, at jeg faktisk var low på liv, så jeg var lige ved at dø, da der var at røg ned. Jeg hoppede, jeg er nede på et liv. Åh, oh, det var sindssygt, det hjælper at have fortune på. Kom så, monster. Ja, jeg er creeper også. Ja, for kæft, det er godt. Ja, yes, så blev hullet også bare 30 gange større. Fuck you, Minecraft. Det er bare, det vil jeg have gjort. Det vil der ske dernede. Kom nu. Jeg kan godt forstå det, du sagde med, der er monster og så videre. Ja, men det er tænkt. Fuck dig! Tak. Nå, en creeper bag dig. Nå! Hov. Jeg er nødt til at gå ned under jorden for at skaffe jord til at dække det hul derovre. Nogen der skrev til mig på Skype. Så er det fedt flækket. Hov. Så, godt, så prøv lige at spore ind til. Der flyver sådan en XP rundt om dit hoved. Jeg ved ikke, hvad fanden den laver, om den ikke vil ind, eller penetrate me. Nu svandt den. Den vil bare ikke ind. Kører den stadig rundt? Ja. Fuck. Det er sådan en helgen, jeg har fået rundt om mig nu. Ja. Nu svandt. It will never leave my face. Nu kom den igen. Jeg skal lige brække mig herovre. Du kan bare gå til en lava, til havn lava, til bolig derovre. Skraldespand. Nej, jeg kan det sgu ikke, sådan der. Skal jeg plante en til? Ja. Hachu! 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 Nå, det ved den ikke. Det er sgu åbenbart længere. Tror du får til på stolpen, ja. Ja. Angryb! Jeg sagde jo, den her platform var god til et eller andet, jo. Holder monstre væk, og man kan gro svampe ned under den. Yes, yes. Men jeg tror ikke, vi har nok. Vi har 61 nu. Jo, det skulle vi gøre det. Så lad os komme op og brew lidt mere. Kan du ikke lige holde døren, hva'? Fed fed. Nej, jeg er en jerk. Nu skal jeg nå. Jeg prøver lige at se, hvad der ellers er sjove potions. Jo, nu begynder der sne. Det er hyggeligt. Gik jeg væk fra den side? Nose. Og der er den. Yes, yes. Det er crap keys, det her. Altså godt at have en masse crap. Boon skal ikke det ned. Derop. Og så har vi nogle... Dem der. Jeg har lidt op til vores brewing tage. Jeg kan vide, hvad der sker ved solsand, om der kan ligge sig sne på solsand. Håber jeg kraften ikke. Tror jeg ikke. Ved ikke. Der er en, der har et halvt ind i min kage. Dumme svin. Det er... Potion of Feeling, Potion of Regeneration, Potion of Swiftness. Oh, that's nice. Jeg kan lave og høste vores nether ward farm. Yes. Forkert hus igen. Ej, der kan jeg godt lægge sig sne heroppe. Det var fandme nederen. Kan du bare lægge noget torch? Ja. Eller det bliver lige meget, hvis du lige vil få fyldt op med en nether ward snart. Ja, det går ud fra i hvert fald. Det er upgrade potions. Det gror eddermame meget lige nu, det her nether ward shit her. Er der noget med, du mangler noget netherboard, eller hvad? Ikke mere. Jeg er to selv før. Okay, fint. Smule lidt ud. Smule du netherboard? Ja. Har du nok til at...
Jeg håber lidt på, at jeg har nok til at dække det hele, jeg er ikke sikker. Dup. Gå lidt hurtigere, Sibbert. Kan man godt hoppe på det her? Ja, det kan man godt, undskyld noget. Ah, yes! Det er også den eneste måde at komme fremad på Soul Sand, altså. Ja. Det er langsomt. Præcis. Prøv at se, jeg lavede sådan en sjov på Ocean. Har du lavet noget sjov? Prøv den, prøv den. Må jeg godt læse på den inden? It's good, nej. Nå, nå. Jamen, hvad må der så sker, når jeg drikker? Givet mig så skade? Åh, for helvede. Du er dups. Ja, det er grineren! Det er good fun. Jamen, det er jo en god drink, du har lavet der. Jeg synes bare sådan... Good mix. Har det dårligt til mig. Jeg vil lige have skaffet et kollega. Hvad for helvede, man bliver pissefuld af det. Hvad var det der dysh, dysh. Klik, klik, man bare ikke hoppe eller gå lige, det var sådan. Ja. Der var egentlig færdig med det der. Henter lige en stak kul til vores ovn derop, så vi ikke behøver at bruge den nede i bageriet. Der kan have potion af alt muligt junk inde i vores bageriovn. Prøv lige at finde ud af, hvad man lavede de der splash potions der. Ja, der må der skulle kunne en anden ingrediens i, siden den kan splashes. Nej, jeg tror faktisk bare, det er en anden slags flaske, jeg ved ikke, jeg er ikke sikker. Og det er ikke en anden slags flaske, der findes kun den ene, gør det ikke? Jeg har løjet med farm. Ah, okay. Jeg forstår det. What is it? Man skal bare blande en potion med en, altså bare lægge den sammen med en gunpowder. Står der. En flaske eller en potion? En potion, altså bare den slags potion drop, som den her poison, jeg fik jo 3, ikke? Jeg har en potion poison tilbage, så hvis jeg lægger den sammen med en gunpowder, så får jeg lige noget gunpowder så. Så bare få en splash. Står der. Jeg mener, at vi har noget gunpowder liggende op i lageret et eller andet sted. Skal du slet ikke bruge coca beans til at lave nogle af de der ting der? Det tror jeg ikke lige i skimme. Vi har fandme så mange coca beans. Kan man lave cookies af? Det er også godt, har jeg hørt. Nej, det giver bare ingen variation overhovedet. Nej, det er en halv, mener jeg. Ja, det er helt hen i vejret, men. Og så lang transporttid helt derovre, man. Nej, man skal ikke bruge coca beans til noget. Så er det jo godt, jeg har en kæmpe stor bygning spækket med kokapiner. Man kan bruge redstone til nogle af dem. Ja. Så henter jeg lige noget redstone også nu hver gang. Hvordan går det med den her farm heroppe? Og den er sikkert fat, når jeg kommer tilbage. Det er hvis det er, man skal opgradere potions, så prøver du at pyfle lidt noget på redstone nu bare. Men glowstone kan man vist også bruge, skal man ikke? Jo. Nogle af dem. Redstone og glowstone. Prøv, jeg er nede på et halvt liv under den der poison der. Og oh, crap, er der ikke et noget, eller hvad? Er der bare gået sultet så? Hvad er det? Hvad er det? Jeg ville ønske, jeg havde sat skille på, så jeg kunne huske, hvad jeg havde lagt ting. Redstone. Nej, redstone. Nej, redstone. Nej, redstone. Nej, redstone. Simon, hvor pokker har jeg lagt redstone? Jeg har ikke lagt mig helt hjemme bag, har jeg? Det havde jeg kraftet med. Det er ligesom, jeg kan lave en night, eller en invisible potion med splash. Åh, jeg er surt. Jeg vil ikke være usyn. Det bliver du. Jamen. Ja. No choice. Fact. Er det awkward? Er det awkward? Go. Ho. To Yuri. Fail. Go. Hvad gør det, så man skulle med de der night vision potions, så skulle man... Jeg fik en achievement for at tage en flaske ud og sætte den ind igen. Night vision, night vision og night vision. Ja, så skal vi så 5 minutter. Jeg glæder bare at tjekke vores farm her. Yes, yes. For helvede, gå væk. Men det har en masse af dem også. Det var da færdigt. Og nu fik jeg herbalism. Nice. Night, achievement eller hvad? Ja, nej, det der MC. Åh, ja, selvfølgelig. Jeg holder øje med den næste, der bliver udviklet. Come on. Er det der overhovedet udviklet? Arh, det er ikke helt udviklet. Stalker dem. Come on, get it. Jeg stalker Netherwarden. Come on, get it. Jeg kan føle, at I elsker sne. Come on. Du er et faggot.
Måske snart være en af dem, der bare kommer op i det høje stadie. Kom on. Jeg kan se, alt andet vokser. Så bare... Sådan der. Kom så for helvede! Stopper ikke optagelsen, før jeg har fået en, der vokser helt op. Kom on for helvede, mand! Det er som at se på vand, der koger, mand, og røvsygt. Pisse fedt. Sådan der. Lad os prøve så. Helt ærlig, come on. Grow faggots. Fede faggots. Se, jeg giver dem gødning. Poison. Det hjælper sgu ikke rigtigt. Nej, du ved de bare alle sammen. No. Så må du køre med dem. Ligesom til de der... Så, gro dog. De virkede Splash Invisible. Ej, er du synlig nu? Nej, jeg er Splash Invisible. Okay. Stay still when I'm gonna hit you. Oh crap, I got hit by shit. Hvis man så bliver slået ihjel, så får man jo så, det må du sgu ikke prøve. Men så, nej. Er det vel egentlig permanent virkning, er det ikke? Jo, det tror jeg, indtil du lukker ud. Ja, så er det usynlig. Jeg ser på, den er du så, oh, da. Hvorfor du sætte dem ud? Hvad siger du? Nu er du væk. Den er sygelig høbelæs mand. Der flyver netherwater ud i luften, der er spøgelser. Sæt dig, træt dig. Hvad er det? Åh, der er lige en til der. Grineren, så bare sådan ind på en server, der er sådan splashen, hvis man på, at man går og går. Hvad kommer du gøre det for admin og hele lortet, man? Check it! Må nu stoppe det. Er du ikke usynlig mere? Nej. Nej, den var heller ikke lige så lang tid, når den splash, kan jeg sige. Det er kun 2,5. Den er nu bare 3. Jeg mangler lige en netherwart til, der bliver stor, så kan jeg dække det hele, så kan vi afslutte episoden. Du kan også tage en halv stor. Hvorfor en? En halv stor, altså en, der ikke er helt fuldvokset. Jamen, den, der kommer ikke så meget. Jeg vil gerne have en helt stor, der kommer mere ud af. Hurra! Meget godt, der findes, så kan man gå ud på kanten af det, uden at skulle gå langsomt, du ved. Ja, kan man det? Åh, smart. Er det lækkert, ikke? Jo. Sådan, det er altså det her stadig. Høj! Øj! Hopper rundt og smadrer helt i lorten. Så er kaldt den. Oh, der var en der. Og lige da jeg hoppede, der kom grød den. Det nice. Satans. Sådan, så er det helt dækket, og jeg har endda en ekstra overskud. Mission complete. Nu har jeg en ekstra overskud, oh my god. Oh my god. Her til den. Jeg hulter den. Ah! Du røg ned i batteriet. Contamination! Jeg fik den. Contamination of the bakery. Oh, der var lige en til, der vokser der. Okay, vi får snart rigtig meget netherwart. Når alt det der, det vokser op, ikke? Så burde der gerne være en god gang netherwart til Ruvid her. Ja. Nå, men tak fordi I kiggede med. Vi chillede. Chiller. Se bare til øjen, han har brudt lidt for meget, tror jeg. Og så har han taget en tår af det. Oh, goddammit, jeg blev sgu også sygelig, din fact. og med det, siger mig og Zebot, jeg kigger i F5-mode. Tak! Tak, jeg pisse sygelig. Og pissefuld.